Det er ikke styrt. Så kan jeg starte med at lave en lydprøve. Stadigvæk gør helst mikrofon. Du kan godt høre mig. Så vil jeg prøve ud. Yes. Ellers så må I lige sige til. Nogle af de ting, jeg vil sige, kommer virkelig til. Lige kommer til at berøre nogle af de samme temaer som Ane, det har stadig lidt fra en lidt anden vinkel. Det var også, at jeg skal lave en disclaimer, ligesom Jens. Jeg har ingen regning om, at jeg havde været med til at lave de her skemaer. Men det kan godt være, at jeg har i hemmelighed har været det, uden at vide det selv. Men vi kan godt bagefter diskutere, om det var en god idé. Og hvad I kan, og hvad I ikke kan. Det jeg vil sige noget om, det er overskriften jagten på de studerendes tid, og hvad er konsekvenserne? Jeg vil pege på to konsekvenser. Og det første, det er, at på en måde er fremdriftsreformen, hvis man nu har fat i det, et eksempel på noget, jeg synes har været et mønster i uddannelsespolitikken, og det er sådan lidt uafhængigt af, hvad det er for en regering, der sidder. Nemlig, at den hænger ufatteligt dårligt sammen. At der er sådan, jeg på et tidspunkt formuleret sådan her, at universitetspolitikken har utilsigtede følgeskader. At mange af de ting, som bliver indført for at gøre noget godt, gør andet dårligt. Og det, jeg tror ikke, jeg på et tidspunkt overvejede, at man også skulle tale om friendly fire. Det er det her fænomen, hvor soldater kommer til at skyde nogle af deres medsoldater fra samme side. Og så bliver jeg i tvivl om, det er altid venligsindet, det der foregår. Men det, der er i det, det er, at nogle af de indsatser, som bliver sat i gang, kommer i virkeligheden til at blokere for nogle af de ønsker, der også ligger i universitetspolitikken. Så det er sådan det ene, det generelle aspekt. Og noget af det, der er med fremdriftsreformen, det er, at altså jeg synes sådan set ikke, der er en selvstændig mål i at være længere tid om at læse, end den tid, der er normeret. Det er ikke det, der er perspektivet, men jeg synes, der er nogle overvejelser at gøre sig i forhold til, hvad er konsekvenserne af at indføre den reguleringsform, som man har gjort. Og når jeg ser på fremdriftsreformen, så er det for mig at se en af de mest skadelige reformer, der overhovedet er indført. Og det er den, fordi den grundlæggende ændrer den måde, man går til uddannelserne på, både fra studenterside og fra underviserside. Hvis man prøver at kigge på, hvad er det for nogle forhold, som den universitetspædagogiske forskning peger på, støtter læring. Så er der en masse ting, som ikke har en skid med fremdriftsreformen at gøre. Det er feedback, det er klare mål, det er interaktion med undervisere, blom, blom, blom. Der er også nogle ting, som man siger, i hvert fald ikke understøtter læring af høj kvalitet og dybde læring. Og det er sådan noget som tidspres, det er sådan noget som for store stofmængder, og det er sådan noget som en overdreven fokus på eksamener. Det er noget af det, som man kan finde korrelere i statistiske undersøgelser med læring af en lav kvalitet i forhold til at være overfladelæring. Så man kan sige, nogle af de ting, som fremdriftsreformen frem for alt sætter fokus på, nemlig tid, hvor lang tid man er om det, at man skal bestå, at det er en højrisikoadfærd at gøre noget, hvor man ikke er sikker på, at man kommer videre. Altså at man hele tiden har det blik, er i hvert fald ikke noget, der tilskynder til læring af høj kvalitet og dybde læring. Nogle gange så sammenligner jeg den uddannelsespolitik, vi har indført med en atletikkonkurrence. Hvis I prøver at forestille jer en højdespringskonkurrence ved verdensmesterskabet eller de olympiske lege, så springer folk, og efterhånden så falder folk fra den sidste, der så er den, der har klaret den højeste højde, slutter som regel med at gøre et forsøg på at slå den olympiske rekord eller verdensrekord. Så vi sætter lige baren op, og så prøver vi igen. Og hvis det bliver reddet ned 3 gange, og det ikke lykkedes, så er det ikke sådan, at publikum på stadion buer af atleten. Der bliver jublet, fordi vedkommende gav et forsøg. Det vi har gjort med fremdriftsreformen, det er, at vi har indført en højdespringskonkurrence, hvor det man aldrig må, det er at sætte barren så højt, at man ikke er sikker på at komme over. Fordi du må ikke rive ned. Og det vil sige, at det bliver sådan en sikkerhedskultur, som er noget af det, der bliver afspejlet i Hermann og kollegas undersøgelse. Nemlig, det, hvis du tager en chance, løber du også en risiko for at rive barren ned. Og det er det, der gør den så skadelig, reformen. At man fjerner den der, altså man producerer den her højrisiko, eller hedder det, man afstår fra at tage risici og prøve noget nyt.
Så derfor har jagten på de studerendes tid nogle meget uheldige konsekvenser i forhold til kvaliteten af den læring, som foregår på universitetsuddannelsen. Det var den ene konsekvens. Den anden konsekvens, det har at gøre med noget af det, som Ane var inde på, nemlig hvordan er det, vi diskuterer. Jeg har det sådan lidt skidt med ordet studieintensitet, fordi jeg så får sådan et billede af et hamsterhjul, når jeg bliver præsenteret for det. Og så talte jeg med nogle kolleger, som på et tidspunkt er fra, som sagde, nej, altså, det er da okay, det der med intensitet, det er jo det, det handler om. Og så, jeg er oprindeligt uddannet med dansk, og så går der sådan en dansk mand i mig, og så tænkte jeg, hvad siger ordbogen? Og så slog jeg op i den store danske ordbog, som er den nye, den er i 5b, den er kortere end den gamle. Og der findes ordet studieintensitet ikke. Ordet intensitet, det henviser til, det betyder, det at noget er eller virker intens, stærk, koncentreret eller følelsesmæssigt mættet kraft eller påvirkning. I en grad, hvor i en bestemt egenskab er til stede, og synonymerne er energi, styrke, nerve, glød. Så tænker jeg, det er sgu da ikke dårligt. Det er da måske rigtigt nok, at studieintensitet er fint nok. Altså, er det ikke det, vi gerne vil? Vi vil da gerne have, at de studerende arbejder intenst med noget, koncentrerer sig, er følelsesmæssigt involveret, er ægget af deres studier. Så måske var det okay med studieintensitet. Så prøvede jeg at google, og sige, hvornår kom der overhovedet en dansk, og det nyeste, jeg kunne finde, det er faktisk fra en artikel af Kim Hermann og kolleger fra, jeg tror det er 2010. Det findes tidligere i Norge, men jeg kunne ikke finde noget dansk tidligere. Så ringede jeg til Dansk Sprognævn. De sagde, hvornår dukkede det op? De har sådan en korpus, hvor de kan undersøge. Først så sagde jeg kan ikke finde det. Men så gik hun alligevel ned og gravede i deres papirarkiv. Og så fandt hun den her, som er en scannet version af deres, et af de kort, de har, som er fra 75 i Magisterbladet, hvor der står, studieintensitet er lige med forholdet mellem de studieelementer, en person er beskæftiget med i tællingsperioden, og de elementer, normalt heltidsstuderende er beskæftiget med. Og det defineres, studietrin defineres sig som opdeling af studieelementer. Det er jo en formel. Så det er lidt noget andet. Det er det her med, hvor meget. Og hvis vi prøver at kigge på den definition, som står nu fra i uddannelsesredegørelsen, så står der, at den studieintensitet er defineret som antallet af timer om ugen brugt på undervisning og forberedelse til undervisning. Studieintensitet. Så vi har virkelig flyttet fokus fra at tale om egenskaber eller noget kvalitativt, til at tale om mængder eller noget kvalitativt. Den samme pointe, som Ane har. Og det er uheldigt. Men det er også uheldigt, fordi den her diskurs og den her diskussion polariserer og gør for mig at se også skade ved, at det gør det ufattelig svært at diskutere nogle af de problemer, der faktisk er i universitetsuddannelserne. Og det er så det sidste, jeg vil tage fat i. Og der vil jeg trække på nogle af de, noget af det materiale, vi har produceret i forbindelse med en undersøgelse af studerendes brug af tid, hvor vi dels har forsøgt at registrere på nogle andre måder. Vi har også været ude og observere undervisningen, og vi har interviewet nogle studerende. Og nu giver jeg et par eksempler på det for at sige, at det her det er nogle problemer, som jeg synes er nødvendige at forholde sig til, men som er ufattelig svære at gøre i den intensitetsklima, der er, fordi man meget let kommer til at blive positioneret enten i den ene eller den anden lejr. Så hele den her studieintensitetsdiskussion risikerer at blokere for en ren fakt, for en diskussion af nogle af de problemer, der er. De risikerer også at placere de studerende som ofre. Det er synd for dem. Nu kommer der nogle studenter-citater. Den ene, det handler om undervisning og følelsen af forpligtelse. En studerende siger, der har vi faktisk generelt været meget slappe i et bestemt kursus. Der er ikke nogen, der gider lave opgaverne hjemmefra. Og på et andet obligatorisk kursus sidste semester, hvis man skulle holde oplæg og ikke gad, så mødte man bare ikke op. Og fredag morgen, der sad vi 10 mennesker ud af 30 og kiggede på hinanden. Det var fra 8 til 10, så det var tidligt. Der var ingen, der gad komme, så folk var bare ligeglade med, at der står en underviser, der har brugt tid på det. Men jeg tror egentlig også, at underviserne er ligeglade. Det var jo også, det går ud over. Det synes jeg er værd at overveje. Hvordan stiller man, hvad gør vi ved det? Er det intensitet? Er det glød? Er det styrke? En studerende siger, at det niveau, som læreren sætter, er totalt afgørende for, hvor meget man går ud af det.
Jeg tror, nogle undervisere har en opfattelse af, at vi er super uengagerede. Og så er nogle undervisere, der bare er ved os, og som bare virkelig gerne vil engagere os. Så nu for eksempel den underviser, vi har haft det her semester, hun siger næsten hver time, at hun godt kan lide at have os, og vi er en super engageret klasse. Det burde måske ikke være sådan, men underviseren er altafgørende i forhold til, hvilket niveau der er i undervisningen. Så der er sådan et eller andet med, hvad er det for nogle relationer? Hvad er det for en position, underviseren indtager? Hvad er det for en rolle, underviseren oplever som væsentlig for hende eller ham, i forhold til at understøtte udviklingen af en glød og en styrke og en intensitet? Hvordan kan vi diskutere det her uden at ryge ind i den ene eller den anden lejr i intensitet? Så er der en, der siger, tit folk, der virker som, de mere har lyst til at skyde sig selv, end at stå til forelæsningen. Der er ikke nogen af os i det her lokale, der gider være her lige nu. Det er altså en kommentar om underviseren. At nogle af underviserne virker som om, de hellere vil skyde sig, end at være lige der. Det er måske heller ikke befordrende for studieintensitet. Så der er et eller andet med, hvordan kan vi tematisere det her, uden at prøve at lave sådan et blame game? Det er de studerende, der er for sløve. Nej, det er ej. Det er underviserne, der er for dårlige. Nej, det er ej. Det er rammerne, der er for snærende. Hvordan kan vi føre en diskussion om det, så vi faktisk kan kvalificere det, der er? Og det sidste, det er den der med instrumentel, som jeg synes er en meget, meget risikabel størrelse at føre ind i marken. Og det er det sidste citat. Den studerende siger, mit fag er jo på mange måder sådan et interessefag. Altså, vi skal jo ikke rigtig bruge det til så meget andet end det, som det lige er. I det, det lige er. Altså for eksempel den undervisning, du var med til i går, jeg ved heller ikke rigtig, hvad man skulle bruge det til. Undervisningen har jo et bestemt formål, og kurser har jo sådan et bestemt fagligt fokus. Men kurser i sig selv er jo sådan på en lidt mærkelig måde. Altså, der er også nogle mennesker, der lærer at bygge et hus eller passe på nogle syge mennesker. Det er nemmest, når man ikke forholder sig til det egentlig. Nogle gange så tænker jeg, at vi er lidt som det tynde øl i forhold til, at vi for eksempel ikke kan bygge et hus. Nogle gange skal det bare være svært at se, hvad det lige har med noget som helst at gøre. Det er ikke noget, der giver glød, eller intensitet, eller styrke. Det er et ønske om, hvad fanden er meningen med det hele. Problemet, sådan som diskussionen af kvalitet, og studerende og undervisere er i øjeblikket, det er, at studerende, som siger det der, de risikerer for at skulle i skoene, I er fandme også instrumentel. Er I kun interesseret i, hvad I skal lave bagefter? Hvor er dannelsen? Hvor er interessen? Måske er det det. Men det vi så i de der interview og i de observationer, vi havde, det handlede ikke om studerende, der var ud og have et arbejde, og jeg vil kun lære det, jeg skal bruge til noget. Sådan var det på nogle uddannelser, men ikke på alle uddannelser. Og sådan var det ikke her. Men man vil gerne vide, at der er en mening med det, man laver. Og man vil gerne have, at underviserne er i stand til at give en replik, hvis man stiller spørgsmålet. Hvorfor er det meningsfuldt, at jeg bruger et halvt år af mit liv på det her? Hvad hænger det sammen med? Og så er det ikke det samme, som man skal have leveret svaret nødvendigvis, men man skal hjælpe til at finde det. Så studiefremdriftsreformen og studieaktiviteten og jagten på de studerendes tid er skadelig, fordi den skaber en indstilling til undervisning og uddannelse, som risikerer at føre til dårligere kvalitet. Men den er også skadelig, fordi den risikerer at gøre, at vi slår os selv for munden, hvis vi gerne vil diskutere nogle af de problemer, der er i uddannelserne. Både i forhold til den måde, de studerende deltager i eller ikke engagerer sig i undervisningen, og for eksempel ikke gider forberede sig, så bliver de bare væk. Og den måde undervisere deltager eller ikke deltager i undervisningen, for eksempel hellere vil skyde sig. Eller oplevelsen af, hvad er meningen med det hele. Så det jeg kunne ønske mig, det var, at vi fik flyttet diskussionen. Men det er bare rigtig svært, når politikken hele tiden insisterer på, at intensitet har med mængder at gøre, i stedet for med egenskab. For de her fremragende oplæg, som vi glæder os til at høre, bliver diskuteret lige om lidt. Vi tager 10 minutters pause til at strække benene, og så i pausen prøve at formulere jeres spørgsmål, og prøve at formulere også, hvem er det, I vil spørge til, fordi så skal alle fire ind til at svare på spørgsmålet og så videre. Super. Vi ses om 10 minutter. Det bliver spændende.